Hej her fra Børn og Tro. Jeg hedder Dorte, og jeg har glædet mig til at dele den her nyhed med jer. Vi har nemlig fået en ny hjemmeside, og det har vi først og fremmest gjort for at gøre det nemmere for jer. Vi ved, at der er mange af jer, der bruger vores hjemmeside rigtig meget til forskellige ting, og nu har vi fået en ny hjemmeside, som er nemmere at bruge på mobiltelefonen, men som også er super flot på computeren. Og vi har samlet op i menuen her forskellige ting af det, vi tilbyder, for det er noget af det, I bruger rigtig meget på vores hjemmeside, kan vi se. For eksempel vores gratis downloads ligger her, og det er blevet endnu mere overskueligt, end det var før. Og når man klikker ind på de enkelte kategorier, så ligger der en masse downloads, og der er kommet nye downloads, så det kunne da måske være værd at tjekke ud og se, hvad er det her postkort til Gud, og var det noget, jeg kunne bruge næste gang, jeg havde børne med. En anden ting, I bruger rigtig meget, det er vores hovedhjerte hænder, de materialer, vi har udgivet for et par år siden, og nu ligger der en oversigt, som er meget overskuelig over de enkelte mapper, hvor man nemt kan se, hvad er der i sådan en mappe her. Man kan også nemt købe, og man kan også nemt hente sine filer med kode, hvis man allerede har købt. En sidste ting, jeg lige vil vise her, noget af det, vi tilbyder, det er børneevents. Det er jo en af de ting, vi i Børn og Tro brænder super meget for. Og vi har lagt et lille bibliotek af nogle af vores yndlingsevents, som er sjove at deltage i og nemme at forberede. Og det er noget, vi rigtig gerne kommer ud og hjælper jer med, men det kan jo også være, at man bliver så inspireret af at læse lidt i det her bibliotek, at man faktisk selv kan holde nogle af de her events. Det synes vi er fedt, når det sker. Men alt i alt så håber vi, at I bliver glade for vores nye hjemmeside, og vi vil bare lige slutte af med at sige tusind tak for alle de børn, som I er med til at fortælle om Gud, og rigtig god vind med det, I arbejder med lige nu.